Hvad nu det? Jeg siger også, hvad nu det? Ja, det er mig, der er Vibeke. Jeg snakkede med din onkel om huset her, ikke? Det var til salg, ikke? Det er det her hus, der er til salg. Fordi vi var lidt i tvivl, fordi der var nemlig ikke noget skilt derude. Det plejer at være et skilt. Nå, for Sonja, så er det væltet. Så må vi jo se at få det op igen. Ja. Med mindre jeg kan sælge det til jer, selvfølgelig. Det er meget, meget sødt, synes jeg, ikke? Synes du ikke? Det er meget sødt. Jeg skal nok lige gøre noget ved det, ikke? Det vil jeg nok sige. Ja, hvem kunne tænke sig at flytte ind i noget i dag, uden at smide et par millioner i nakken på det? Ja, det er rigtigt. Den her, den kommer væk. Nå, okay. Det er ikke en, der følger med. Nej. Så heldige var vi ikke. Der er et lille minus, Nå, hvad er som det, jeg lige skal nævne for jer. Nå. Og det er, at der ligger en institution lidt længere nede ad gaden. En institution? Ja, en institution for åndssvage. Nå. Jeg troede bare, at Søllerød Kommune havde sådan en politik med institutioner. En politik? Ja, altså, at man ikke blandede bebyggelse og almindelig bebyggelse og så institutioner. Altså, det troede jeg bare, jeg ved det ikke. Jeg har været så længe væk. Ja. Jeg har været meget udlandet, ikke? Så Jeg har boet i udlandet. man kommer hjem, og det hele går så hurtigt. Ja. Ikke? Ja. At man ikke blander. Altså almindelig personbebyggelse, privat personbebyggelse med institutioner. Det troede jeg bare, Søllerød Kommune Nå, havde. sådan en politik. Ej, det er en skrøne, tror jeg. Er det det? Desværre. Ja. Hvad ved vi? Desværre. Det går jo ikke i dag, desværre. Nej, gud bevares. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg vil også, det er noget gammelt røv. Ja. Ja. Der har været nogle andre, der har kigget på det. Jeg må sige, de synes, det synes som om, de havde noget imod det. Imod at... Imod, at der lå en institution lidt længere nede. Nå, ja. Nej, det er en mærkelig holdning at have. Jo, ja. Det men synes sådan noget jeg, træffer man altså på, også i vore dage. Ja. Det er meget underligt. Ja. Det er jo et gammelt hus, ikke? Hvor ligger det lige præcis? Altså, hvor er den? Hvor langt er det herfra? Ja, den ligger herinde ved siden af. Det er simpelthen naboen? Ja. Og ved du hvad? Okay. De har jo plejet at komme her en lille smule nu, mens huset har stået tomt. Men det er jo ikke noget, der behøver at blive ved med at være sådan. De åndssvage, de kan også godt lide at samle nødder i efteråret. Så kommer de der samler nødder. Men I har ikke noget imod mentalt handicappet? Om jeg har noget imod mentalt handicappet? Nej, overhovedet ikke. Gud bevares det. Det er spændende, synes jeg. Altså, jeg synes, det er spændende også at følge mennesker, der har det sådan, ikke? Jeg følger meget med i, når jeg ser, der er dokumentarprogrammer og sådan, så meget interesseret i det. Det er jo meget mere sådan en uskyldig form, de har, eller for... Ja, det er det. Jeg tror da, min mand, han havde da på et tidspunkt... din fætter, der har da giftet sig ind i en familie med evnesvage, ikke? Eller han havde da... Din fætter har været gift med en spasser? Ja. Nej, ikke gift med en. Har I ikke lyst til at hilse på dem? De er faktisk lige på besøg og få en kop te i dag. De er lige inde. De er simpelthen nu? Ja. De kommer jo en gang imellem, og så i dag har vi inviteret dem indenfor til en glas limonade. Kunne det ikke være hyggeligt? Jo, kunne det så? Ja. Jo, selvfølgelig. Susanne! Skal vi hilse på et par stykker, så skal vi smutte. Susanne, få lige spasserne legnet op herude. Deres nye naboer vil gerne hilse på dem. Jeg synes ikke, det er en grund. Kom ud og hilse på damen. Kom ud og hilse på jeres nye naboer. Finn, han har en fætter, som sælger spasser. Nå, og så kender I til det. Kan I sige pænt dag til Finn? Det er nu altså ikke Finns fætter, der er eller det er... Så det er også lige meget. Altså, vi kan starte med at sige mandag, onsdag, fredag eller sådan noget, at vi bare kommer. Til hvad? Undskyld. Altså til at bruge haven, fordi de har enormt godt af at komme ud, og det har vi ikke rigtig mulighed for, der hvor vi er. Er det sådan, at vi stadigvæk kan gøre det, eller når I... Altså kom... Ja, det er slet ikke noget problem. Det er virkelig sødt af jer. Det vil jeg Vi har sige. slet ikke turde regne med det, altså. Nej, har I hørt det, vi må bruge haven? Ja, vi må have. Ja, vi må tage haven. Tak. Hvad siger du? Hvor sende? Hvad Hvor sende? Scenen. Er det scenen, der ligger i Paris? Ja, nej, det var fint at møde jer. Jeg kunne da lige finde et stykke papir, så vi lige kunne få en det foreløbig er aftale. så dumt med papir nu, fordi vi skal lige have ordnet nogle ting og noget. Men tusind tak for kigget, og vi ses, ikke? Det er fint. Vi ses bare om... Man kan næsten ikke nå at tælle til 10, så har jeg ringet igen. Vi ses alle sammen. Jeg tror, vi ses. Hej. Ja, Karen, så fik vi solgt det hus.